Så stiller vi om til Peter, købmanden, der altid overreagerer. Lad nu være! Købmanden, der altid overreagerer. Det er jo... Hej Rasmus. Hej Peter. Og hvordan er det gået, at du kunne styre butikken? Ja, der har været kasselinjen, er der tjek på, og varebestillingen er også gået ret godt. Der er ikke godt nok ikke flere letmælkskulturer med banansmag. For helvede, mand! Skynd dig ned i butikken, Rasmus! Og Ole, du cykler ned på tanken nu og kører nogle letmælkskulturer med banansmag. Er det ikke lige at gå lidt... Nå, og Rasmus, du lukker ikke op igen, før Ole er tilbage. Prøv lige her, er det virkelig nødvendigt at lukke butikken, bare fordi der ikke er flere Bare fordi der ikke er flere letmælkskulturer med banansmag? Hvad fanden i det hele helvede vil du sige til en kunde, hvis vedkommende kommer op og så siger, kan vi lige finde ud af at skaffe mig noget letmælkskultur med banansmag? Hvad gør du så? Så siger jeg da bare, at der desværre ikke er flere tilbage. Ja, og så tror du ikke, at kunden vil synes, at det er en utjekket butik, vel? Ej, det tror jeg. Så tror jeg ikke, at kunden vil vælge en anden butik med lidt mere tjek på sagen. Du tror ikke, at kunderne vil blive rimelig rasende? Altså, jo måske er der kunne være en enkelt kunde, der bliver lidt skuffet, men altså helt alt det er da 10 gange værre, at der er flere kunder, der bliver utilfredse, når butikken er lukket, og prøv at se, der står allerede en dame derude, og ikke kan forstå, hvorfor hun ikke kan komme ind. Fuck, mand, du siger noget! Skynd dig at åbne ind, hun går! Skynd dig at gå helt amok og smadre det hele, hvis du ikke åbner! Skynd dig! Ja. Jeg tror nok ikke, hun smadrer det hele, men okay, jeg åbner lige. Hey, hej, velkommen, kom bare ind. Du må undskylde, vi havde kommet til at smække døren. Hej, nå, det gør der ingenting. Okay. Jamen, hvor vi hedder med Helti, og sikker på, at hun vil smadre det hele, mand. Jamen altså, normalt så plejer folk ikke at overreagere over. Satan! I helvede finder man en letmælkskultur med balansmænd, der er pisserøjle lort at købe hans butik, hva'? Slap lige lidt af. Ej, prøv at høre,